Hvornår? 85% af alle unge drikker i weekenden. Hvor meget drikker den gennemsnitlige unge dansker? Den gennemsnitlige unge dansker i Danmark drikker 12 genstande om ugen. Hvorfor? Det skyldes langt fra en række sociale medier, pres og venner, venlige værtshusejere, lokkende musikvideoer eller alkoholfikserede reality-programmer. Alkoholkulturen blandt de voksne i Danmark har en rigtig stor indflydelse på de unges alkoholsvaner, viser data fra en videnskabelig undersøgelse foretaget af Statens Institut for Folkesundhed. Unge, der begynder at drikke i en tidlig alder, er mere udsatte for senere at problemer med alkohol, rygning og stoffer end unge, der først begynder at drikke, når de er over 16 år. Derfor fraråder Sundhedsstyrelsen unge under 16 at drikke alkohol. Hvor meget drikker du om ugen? Jeg drikker cirka 3 gange om ugen. Hvor meget drikker du så, når du er til de såkaldte fester? Jeg drikker mig helt ud hegnet. Altså, jeg er helt derude, hvor jeg kan svømme. Altså, det er helt derude, hvor jeg kan bunde. Synes du, dit alkoholforbrug er for meget? Nej, eller jo, lidt måske. Hvorfor? Fordi at kan måske komme til at skade kroppen senere hen og sådan noget, men lige nu er det jo okay, mens man er stadig ung. Synes du, det er okay, at børn under 16 drikker alkohol? Ja, Hvorfor? fordi at det måske giver dem det kan måske lære dem at sætte nogle grænser senere hen på livet, så det er jo okay, at de lærer det. Synes du, der skal være strammere love omkring alkoholpolitikken i Danmark? Det synes jeg faktisk ikke, fordi at, det måske gør, at der er flere, der begynder at drikke. Fordi at, så får man jo tit det man ikke må, det får man jo mere lyst til at gøre. Så nej.